Det, du skal til at se nu, er et forsøg på at lave en julekalender, der desværre gik helt galt. De to venner, Sebastian og Jakob, havde besluttet sig for at købe natholdets øljulekalender. Desværre kom de til at drikke hele øllen i hvert afsnit. Ja, faktisk så var det egentlig meningen, at de skulle have lavet den her intro selv, men de blev desværre alt for fulde. Hej og velkommen til... Skål, det er jul! Du skulle du have sagt det med! Nu går du kraften ud og gør det igen! Vil du have den i fælles? Ja, jeg vil da! Det kunne du ikke! Skål, det er jul! Det sagde jeg ikke. Undskyld, Tyn. Det tager vi igen. Og værsgo! Hej, og velkommen til Skål, det er jul! I den her lille julekalender, det er første søndag i advent, der har vi... En eller anden natholdens julekalender, vi har tænkt os at følge hele december. Og det fede ved det her, det er, at alle 24 afsnit bliver taget på én dag. Så følg med, hvordan vi bliver fuldere og fuldere. Så, men skal vi ikke bare springe ud i det smag på det? Jo, men jeg synes faktisk lige, vi skal have tændt et lille julelys. Kunne I høre det? Det var et tog. Og når vi hører et tog, er det lige med, at vi skal have et shot. Ja. Så det er allerede nu. Jeg stopper lige de to venner her en gang. Jeg sidder nu her i klipperummet, og det er gået op for mig, at rigtig mange gange glemmer de to venner her simpelthen at forklare noget, før de bare gør det. Så derfor forklarer jeg lige, hvad Sebastian mener med toget. Ude foran der, hvor vi optager, kører der et tog forbi. Og vi var bange for, at man ville kunne høre det tog under optagelsen, og derfor blev vi enige om, at det kunne være en sjov idé, og drikke et shot, hver gang man kunne høre toget. Det skulle vise sig at være en af de grunde til, at julekalenderen aldrig blev færdig. Så skal vi ikke vente på, til vi har fået vores... Vi hørte et tog. Nej, fordi nu kørte det jo forbi, mens vi snakkede. Det er fint nok, vi klipper bare. Jeg ved ikke, om vi skal have shots. Skal vi have shots og snaps nu? Vi starter ud hårdt på shots og snaps. Der kører tog. Jamen, det er ordentligt. Vi kører det. Så skal du bare lige ud og hente shots nu udenfor. Altså, det bliver rigtig sjovt fraklip til den 25. december, det her. Spoiler alert. Så langt når de ikke. Ja, hente shotsene. Er de udenfor? Hvorfor er de udenfor? Fordi de står på bordet. Jeg har ikke taget dem ind. Resten er til, vi hygger. Nedenunder bordet, så I kan hive dem op. Ja. Jeg skal i hvert fald have små fugle. Jeg har fået menta. Og så altså, kan jeg få det, når det kun bliver godt. Ja. Vi er nødt til at springe ud i det. Det bliver vi faktisk nødt til. Det er netop bedst. Kæft, der er en stor shot, gas. Ja, vi er jo dobbelt shot. Nå. Det er det eneste, der virker at høve. Det er det. Skål. Skål. Så, men fra det ene til det andet, det er jo også første søndag, så vi skal åbne første låge. Ja. Hvad har vi her? Det er jo fra anarkisten Natholds egen øl. Skal vi prøve den, mand? Det synes jeg. Kan du finde glas? Okay, jeg tror det her. Lidt til mig. Pæn farve. Ja. Den dufter i hvert fald godt. Skål. Ja, skål. Ja, den kan noget. Den smager rigtig godt, faktisk. Den kan faktisk... Den kan noget, den her. Men det er jo advent, så det er jo ikke øl det hele. Nej. Men nu, når vi allerede har åbnet en øl, jeg synes, at den er faktisk rigtig god. Så vil jeg så godt forklare, vi har også et lille præmiedepot her. Med en første og en anden plads. Og det er også igennem hele vores julekalender. At der er to gode øl. Vi finder ud af de to bedste øl i hele julekalenderen. Det er selvfølgelig vores vurdering. Vores mening. Ja, vores vurdering af de to. Men den her, den kan i hvert fald få en klart. Første plads til at starte med. Der er ikke nogen, der slår sammen? No.
Og så var der den der snaps der. Så er der noget med, der er en lille snaps, jo. Så jeg griber om glasset. Hvor fanden er de her? Puh, ja. Det er jo en bonbon, en ølsnaps. Vi skal have det over en gang. Men der kan I jo godt se, den er jo en anelse lille til to mand. Så vi har jo sådan hver anden tv-køkken snydt lidt hjemmefra. Den er ikke. Den var lille. Ja, okay. Okay. Så der er også en rigtig flaske. Åh. Nej, det lyder som top. For, hvor du det med? Kan de høre det tydeligt? Ja, det kan de godt. Så skal kan, vi lige kan de høre, kan de høre fyret, eller? Det er fyret, ja. Det er fyret, der starter under med. Du sagde en lille snaps. Det er jo en rigtig stor snaps, det her. Åh, ja. Ja, den starter hårdt ud. Ja, jeg har aldrig været god til snaps, men vi prøver. Nej, heller ikke mig. Skål. Skål. Den var ikke slem. Ja, den er faktisk overraskende frisk. Ja. Jeg synes altid, at en snaps, den giver sådan en. Ja, nemlig. Den var meget god. Den er frisk. Ja, det er jo sådan lidt ærgerligt, vi ikke lige har sådan en kategori også for snaps, for den var faktisk virkelig god. Det er faktisk, det er faktisk en rigtig god. Så, ja. Men skål. Ja, nu skal I til at runde af. Ja, og så er det sådan noget. Så siger vi bare det der. Følg med i resten af vores rejse igennem resten af kalenderen. Ja, følg med. Ja, følg med i kalenderen. Skål, det jo. Og så. Ja. Hæng? Yes. Så skåler vi, og der cutter du og så drikker vi, så cutter du lidt snart det, ikke? Okay. Er det den, vi gør? Yes. Du starter bare. Nu tager den. Følg... Okay, jeg tager den bare, så. Ja, tak. Følg med i kalenderen. Skål, det er jul. Hvordan siger det? Okay, efter, man, jeg kunne ikke lide den snaps. Jeg synes faktisk, den var god. Den var overraskende god. Det var decideret en overraskende god snaps. Det her var første afsnit af Skål, det er jul. Og selvom det måske ikke ser sådan ud, så kan jeg love dig for, at i de kommende afsnit begynder det at stikke fuldstændig af. Så du kan godt glæde dig til at se med igen på næste søndag.